Her er omkvædet til Let It Be af Beatles. Og den spiller jeg igennem først og gennemgår den bagefter. Godt, så den første akkord var en A-mol. Starter på en A i bassen. Højre hånd har det C, E og A. G-akkord, G i bassen, H, D og G i højre hånd. F-akkord, F i bassen, A, C og F i højre hånd. C-dur, C i bassen, G, C, E. Og så kommer der noget, vi har set før. C-dur, G-dur. Den sidste del var ligesom i verset. Og så kommer verset igen. Og så kommer der en outro. Og outroen, den er ligesom introen.